Hej, jeg hedder Karina Willumsen, og til dagligt arbejder jeg i en helsekostbutik, men ellers udover det, så har jeg også det, der hedder madgudinde.dk, som er en hjemmeside, hvor jeg skriver om rigtig meget forskellige kost, altså kostretninger i forhold til mælkefri og glutenfri og sukkerfri og æggefri og nødfri kost. Derudover har jeg også skrevet rigtig mange kogebøger, hvor jeg også har en basedannende og en antiinflammatorisk kogebog i forhold til aftensmad for eksempel. Og så generelt, at mange af mine kogebøger er meget tænkt, at det skal være nogle kogebøger, hvor der er mange sunde opskrifter, opskrifter, hvor man får det godt, og man får mere energi af dem. Jeg har lidt af rosacea i forhold til, efter at jeg i 2015 gik fra min kæreste, så fik jeg rosacea i hele hovedet. Jeg var vred, jeg var rigtig ked af det. Og det gjorde, at jeg i en periode tænkte rigtig meget på min kost og hvad jeg gjorde i den forbindelse. Og med min kost, der lavede jeg antiinflammatorisk kost, basedannende kost. Alkaline living kalder man det også. Og jeg havde mælkefri mad, glutenfri mad, sukkerfri mad. Jeg gjorde rigtig, rigtig meget i den forbindelse. Men det så ikke ud, som om det hjalp særlig meget. Og det var åbenbart ikke min kost, jeg skulle lave om. Det var i forhold til mine følelser og hvordan jeg selv havde det. Og på det tidspunkt, der mødte jeg Mette Marie, og hun havde de her fantastiske Janssen-maskiner med ioniseret vand. Og jeg prøvede det i en periode, og jeg kunne mærke, at det gjorde også underværker. Udover alt det andet, jeg gjorde, så havde den her maskine altså noget vand i sig, som kunne rense min hud med det syredannende vand, som det laver. Og samtidig så kunne jeg drikke vandet og fik meget mere energi. Jeg følte, at det ligesom rensede min krop på en anden måde, og jeg havde det meget bedre i min mave. Og så smager vandet bare rigtig, rigtig godt, når man drikker det. Så det var noget af det, som der skete dengang. Og så har jeg været ude som rejseleder og ikke haft vandet med mig, og det kunne jeg godt mærke. Men dengang havde det rigtig godt i mig selv, for jeg var ude at gøre noget, som jeg rigtig gerne ville. Og da jeg så kom til Danmark igen, så vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg ville, og så kom min rosacea tilbage igen. Og det havde faktisk været væk i hele den måde, i hele den periode, jeg havde været ude. Det var et års tid, jeg havde været ude. Og så kom det tilbage igen. Og så var jeg så heldig, at jeg kunne få lov til at få en maskine igen fra Janssen og fra Mette Marie. Og det kan jeg mærke igen, at det er bare rigtig godt for min hud og for mit velvære og for alt, hvad der er mig. Så det er derfor, jeg godt kan lide at bruge Janssens ioniseringsmaskiner.